Meget af jeres politiske aktivitet på det seneste, det har jo været at spænde ben for regeringen. Og det er jo en oppositionsprivilegium. Og I har gjort det samme med jeres helt nye venner, Dansk Folkeparti. Kommer der noget godt ud af, at man bare sidder og trækker i bremsen? Men vi har gjort det modsat. Vi har faktisk lavet forlig på forlig. Hver eneste gang regeringen har indkaldt til forhandlinger, og det har været om Nordsøen, det har været om vores PSO-afgift, som vi skulle gøre noget ved, det har været om boliger, det har været om dagpenge. Alle de gange, hvor vi er blevet indkaldt, der har vi jo løst det. Det vi så har meddelt regeringen i fællesskab med Dansk Folkeparti, det er, at der ikke er flertal i Folketinget for at begynde at pille endnu en gang med pensionsalderen. Og vi har meddelt dem, at der heller ikke er flertal i Folketinget for at lave topskattelettelse. Kommer I til at køre parløb med jeres nye venner, Dansk Folkeparti, ind i en valgkamp og efter valget? Det kan man jo ikke vide, men altså, jeg tror, man skal se sådan på det. Det vi nogle gange har i fælles samarbejdsflader, hvis vi kan udvikle det, det vil vi gerne. Altså, vi synes, det er en styrke, at det er bredt. Vi synes, det er en styrke, det er hen over midten. Mange ting. Vi synes, det er en styrke, at vi kan forhandle til begge sider. Så det, vi vil meget, meget gerne lave samarbejde der. Det er, også selvom det koster andre venner i den blok, jamen, man siger I til. Vi bryder os faktisk ikke om blokpolitik. Og hvis man kigger på den måde, Socialdemokratiet igennem det 20. århundrede arbejdede i Folketinget på, så har vi jo aldrig nogensinde sat os ned bare med vores egen blok og sagt, nu skal vi finde ud af det. Velfærdssamfundet, den måde Socialdemokratiet har kørt det her igennem på, har jo været gennem brede forlig. Det har jo været starten med Kanslergadeforliget, med Stauning og andet. Du ser faktisk en fordel i, hvis I kan bevare det tandemparløb, der er med Dansk Folkeparti. Ja, helt præcis, fordi det giver os mange flere valgmuligheder. Og det får brudt op på den der forske logik om, at den eneste måde, man rigtig kan lave politik på i landet, det er ved, at ens egen blok sætter sig ned og laver det hele.